Altså processen ved at få video på nettet, det kræver, at man for det første jo har en video. Og den har man så typisk på en DVD eller andet bånd måske. Det her materiale skal så konverteres til en fil, som man kan få sendt op til en server, så man kan se det på nettet. Til det her, til brug for ligesom at kunne konvertere sit billedmateriale, sin video, til noget, man kan se på nettet, så skal man igennem en konverteringsproces, som kræver en eller anden form for en kodning fra det ene format til det andet. Og hvorfor nu det? Jo, fordi der sker en kæmpe kompression, gerne 100 gange ens originalmateriale fra video til en videofil. Det format, det kan man så vælge at konvertere til Flash, til Windows Media, til QuickTime eller andet. Når man så sidder med den her fil, som jo er en kopi, kan man sige en komprimeret kopi af ens video, man sidder med den, så skal man have en udbyder i den anden ende, som har en streaming-server og kunne tilbyde en at vise det her på. Men hvorfor kan man ikke bare lægge den på sin hjemmeside? Man kan godt lægge den på sin hjemmeside, men man kommer måske ud i at få problemer. Dels fordi, at man som hjemmesideindehaver, kan man sige, gerne har nogle restriktioner på sit webhotel, eksempelvis plads eller trafik. Og hvis man bliver meget populær ved at vise video på nettet, så kan man få nogle problemer med noget trafik forstoppelse på ens hjemmeside, ganske simpelt. Og der er også den lille ting i det, at ved en streaming server, der er det altså sådan, at streaming-serveren den sørger for, at det her det kommer af en flydende strøm. Hvis man lægger den på sin egen hjemmeside, så er der ikke noget, der styrer det her, og man begynder bare sådan set at downloade en fil, altså en film fra en hjemmeside, og det vil sige, at det kan tage uendelig meget pusten på den her server, som nu bare skal levere varen. Og hvis der er 10 på, jamen, så kan det godt være, at der begynder virkelig at blive forstoppet i systemet. Vi tager udgangspunkt i den her bruger, som gerne vil ind og se noget materiale, som man har fået at vide af ABM, har liggende på sin video eller på sin hjemmeside. Brugeren går på nettet, og via det taster abm.dk, finder det pågældende link, hvor der er en video, og klikker på det. Det, der så sker, det er, at der så at sige laves en forespørgsel omkring visning af videoen via den her streaming-server, som ligger et andet sted i verden. Den har sådan set ikke noget med hjemmesiden at gøre. Det er en ren indvisning til et andet sted i verden, som nu vil begynde at afspille den her video, som der er blevet forespurgt på. Det, der så sker, det er, at brugeren nu ikke længere ser videoen via AVM-siden, men faktisk får den direkte fra streaming-serveren. Det gør det, der ligger den indbygget fordel, at AVM vil ikke ingen belastning have overhovedet på sin hjemmeside, da alt den her streaming-trafik er placeret på nogle streaming-server, som er optimeret til at levere varen, så at sige, til brugeren. Hvis man nu vil have live-streaming, er det så præcis det samme scenarie, eller er det anderledes? Nej, det er præcis det samme scenarie. Man kan sige, den eneste forskel, der er, det er bare, at i det her tilfælde, der ligger der en fast fil på streaming-serveren, som bliver aktiveret af AVM's hjemmeside. Men i det øjeblik, man streamer live, så vil man faktisk have her en livestream fra AVM et eller andet sted ude i byen, hvis der er en konference eller et eller andet, som streamer ind til serveren, og det link, det er så bare et live video link, og så sker det samme. Det vil sige, brugeren går på AVM's hjemmeside, klikker på live video og får så at sige streaming, det live streaming signal direkte over til brugeren udenom AVM's hjemmeside igen. Umiddelbart ville man tro, at det bare var at sætte en server op og streame data ud til kunderne. Men så oplever man ofte det problem, at man ikke har nok båndbredde ud til kunden. Og det vil sige, at streamen vil blive oplevet som en hakkende oplevelse og ikke vil komme hurtigt frem. Jamen båndbredden ligger den ikke i serveren? Der er selvfølgelig båndbredde i serveren, men også fra selve serveren og ud til klienten er der et netværk, man skal igennem. En masse knudepunkter. Og hvis ikke, at man får trafikken lidt den rigtige vej, så oplever man, at der kommer en flaskehals, og ens streamingpakker, de står simpelthen og venter på at komme igennem ud til kunden.